Hej alle sammen og velkommen til den her video. Her i vinterferien har jeg spillet rigtig mange custom games, blandt andet ved Marcus HD, og på et tidspunkt spectatede han mig. Og det har jeg simpelthen fået lov til at bruge, det klip, hvor at han spectatede mig. Og jeg har ikke sat money sign på den her video, og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan, at jeg ikke tjener penge på den her video. Fordi det er jo hans stream og hans kanal, så jeg kan jo bare lige tage det og tjene penge på det. Så der er ikke monetize på, hvis I tror, det er det. Og der vil være credit selvfølgelig nede i beskrivelsen til ham. I kender ham nok allerede godt, men der er stadig credit. Og til sidst vil der være en lille bonus til ham, så husk at se hele videoen. Til sidst er der nemlig noget specielt til Marcus HD, så nyd videoen. Og der vil Ely være med. Fornøjt ordnøjt sangen. Den originale creator er fornøjt sangen. He's dead. Bisco, you dead. You dead, bro. Jeg har allerede callet, han er død. Eller hvad? Høj! Nå, min pizza er færdig, chat. Jeg skal lige ud og hente min pizza. Åh, det er Oliver Lyne nu! Så er der grønne, chat. Det er Mark lige til Oliver. Nej. Bro, vi skal lige have en dedicated song til ham. Nu er det jo ham. Dedicated song til ham, guys. Okay? Stop. Nu skal I være søde, guys. Prøv. Det er Oliver Lyne, der spiller. Det er hans sang. Oliver, klokken er mange. Har du børstet tænder? Ja, mor. Det er længe siden. Godt. Du skal i seng nu. Sluk computeren. To sikker skal spille her game færdig. Vi holder brug. Hvor lang tid varer det? Cirka 5 minutter. Så er det også godnat lige bagefter. Okay? Så er det godnat lige bagefter, Oliver. Du skal i seng efter, mand. Du skal i seng efter, jeg Oliver. Jeg kan ikke ramme puden, for jeg må ikke trick min. Missionen er kun i begyndt, og min tactic er ikke tilbyndt. Jeg redder hver enkelt fucking, og der bliver brug for hver det tid. Så nu hvor man ikke giver nu, med den der joke om sengetid. Hvem er med at to play Fortnite? All night. Cause I was born to play Fortnite. All night. You created me for staying alive. Ja. All night. Ja. So my duty is to play Fortnite. All night. Yeah, I was born to play. Hvad så, Mok? Du ser game mere. Ej, kom nu bare et game mere. Okay, sådan du er jo mere. Okay, jeg har en vej. Ah, han går ud. Vi kan gennemføre en kursiv. Mikkel, har du slukket? Du skal op i morgen, eller national test? Der er national test i morgen. Jeg sagde jo, at de heller måtte spille. I skal op til national test i morgen, gutter. Godnat, så godt. Gå i seng, drenge. Okay, dreng. Så kører vi igen. Vi er gang i det her epic game. Jeg jagter det perfekte aim. Mine penge går til box og skidt, og jeg kan ikke få nok af wins. Jeg står med rejser, hvor jeg tjus, og drømmer mig til hården. Jeg tager en lag med offer, og topper sig med about to. Sorry, mama, have to play Fortnite. All night. Det her er den originale Fortnite-sang, guys. Den bliver ikke lavet for views, den bliver lavet for kreativitet, er vi enige, mand? Ja. Yes, easy win. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 6 kills. Nice, jeg fik 8 kills. Jeg fik 8 kills, mand. Han har 3 nu, mand. Sorry, mama, I have to play Fortnite. All night. Cause I was born to play Fortnite. All night. You created me for staying alive. All night.
Og ude igennem som. Man mødes ikke være så for der. Hold nej, hold nej, drenge. Ja, ja. Øj. Øj. Hæft, der blev rykket ham der, mand. Flækker, mand. Han vinder det der game, Charlie. Jeg har kolden. Han vinder det der game her. Jeg har kolden. Let's go, man. Oliver Lyn, mine damer og herrer. Den originale Fortnite-sang. Holy shit, man. Ay, ay, ay. Oliver Lyn, ay. Wanna play, bro? Jeg vidste, han ville, man. Hør du så? Nu har det nøjende. Det er ham, der lavede Fortnite All Night-sangen, før Jackson kopierede det, man. Er det rigtigt? Original Fortnite-sang. Præcis. The OG, man.